Tonsa All-Star er et hold af talenter, som bruger tonser af dem. Lige det hold, vi er med her til Kronborg Cup, de er født i årgangen 2005. Spiller i klubber fra Nordjylland til Bornholm. Og fælles for dem alle sammen er, at de ikke spiller i det, man vil kalde A-licensklubber. Det er et super perfekt hold, og vi kom tæt sammen hurtigt og lærte hinanden at kende. Og fandt hurtigt ud af, hvordan vi ville spille og sådan noget. Så vi har spillet fantastisk indtil videre. De spillede faktisk første kamp 2 timer efter de mødtes. Og det skaber nogle udfordringer, og det skaber også en holdfølelse på rekordtid. Derudover så har vi en træner i Chris Redsgaard, som virkelig også har formået at samle holdet. Stå igen, ned og stå igen. Jeg synes, det har været en super positiv oplevelse. Drengene er gode til at tage imod mine inputs. Nogle ting skal ridses lidt mere og lidt hårdere op for dem end andre. Der er f.eks. noget omkring forsvarsspillet i forhold til restforsvar. Du får bolden, og så du hele tiden fra en meter til halvanden. Du kan bryde bolden. Hvordan ligger vi vores pres? Hvordan står vi på dødbolde? Der er mange ting, selvom spillerne er utroligt dygtige, så er der stadig mange teoretiske ting og mange detaljemindede ting, som de stadig kan arbejde med, og det er jo kun naturligt. Så Nordic nikker sted, Jeppe. Vi har været meget presset, specielt i kampen mod Farum. Vi er bagud 2-1, alligevel så kæmper vi sammen som et hold. Og så får vi et straffespark. Og sparker den ind. Og så presser vi på igen, og så får vi lige det sidste mål i det sidste minut. Som fodboldspiller så har du et meget fast format, hvordan du spiller. Du går til træning, du spiller kamp med dine holdkammerater, og i sæsonen den er meget fastlåst. Så det vi giver spillerne her en mulighed for, er lidt at bryde ud af de normale rammer, og måske udvikle sig på en helt anden måde, de ellers aldrig ville have mulighed for. Så nu skal vi spille finale om lidt, og må ikke vi tager den også.